I'm trash. Det er skin, det har jeg ventet på, at komme tilbage i rigtig, rigtig lang tid. Og det har været, jeg tror, det er 2 år siden, det har været i shoppen eller sådan noget. Og den gang, der fik jeg det ikke lige købt, fordi det har ikke så mange videoer tilbage. Det må have været... Den gang, jeg købte ikke så mange skins, det går over det, fordi det har taget lidt overhånd siden, at... Ja. Men ja, det er flotte skin. Repræsenterer mig meget godt. Spiller med i dag, kan også se på gameplayet. Altså, jeg er fuld ud af skrald. Ej, vi fik en win. Ja, så lige gjort det bare lige for sådan excitement. Så har jeg taget det og lagt det til sidst. Selvom det er sådan i midten et sted, vi fik det. Men nu, altså, jo, det var det. Ja, det gik nok ikke lige sådan vanvittigt godt ellers. Lidt laser, lidt her og der, og... Ja, men det er hyggeligt alligevel, og det er jo det vigtigste. Ej, det er det. Ej, jo, det er bare, det er det. Og så nu, vi har nogle rigtig, rigtig dårlige jokes undervejs og sådan ting også. Det var lidt, lidt spændende. Men ja, lad os bare komme i gang. Vi har lige det bedste skin, det simpelthen lige kom tilbage i shoppen, så det var jeg nødt til at købe. Det repræsenterer mig rigtig godt, det her. Er det en brødrester? Det er trash. Men er det en brødrester, han har på hovedet? Ja, det tror jeg. Og så en bananskræller, et dæk og en magnet og en dåse og noget brick og... Det er faktisk dig. Det er mig. Jeg er sådan alt i en trash. Nej, din fucking... Det var ikke dig. Blev han joinket? Ja. Så troede du, det var mig. Jeg troede kraften, det var dig. Det kunne godt have været mig. Han stod bare og lavede hjerte til mig. Vent, jeg crasher. Nej, nu er vi. Så bare sådan helt stille, så kan det godt være, den kommer tilbage igen lige om lidt. Men det er et godt tidspunkt, du crasher på, hvis det er. Ja, jeg vil gerne have den. Den her. Og du tilbage igen? Du står og danser som, eller du står og siger den her, som om, at jeg kan se det. Jamen, det gør du kort tilbage med. Men det gør jeg ikke. Den står helt stille. Den siger heller, der er heller ikke nogen lyder eller noget. Jamen, det tror jeg, der... Okay. Nej. Må jeg lige få... Jamen, Uffi. Må jeg lige jøjne den her fra dig, så er du her ikke engang. Hvad så ved... Get fucked. Ja, du svæver også bare. Jeg har lige nakket mig selv. Det sten er meget, der er jo lille. Din bedste ven var en sten, da du var lille. Wow. True story, men wow. RPG. Are you kidding me? Hvorfor har han fået en RPG off spawn? Jeg er one-shot til den. Predicted. Nøbhed alligevel. Very funny. Har du en... Oh, du har... Nej, har du... Ragged her, han nok. Det var ham, der ikke var... for. Jeg prøver lige 2 minutter til. Jeg dør ham. Det var den sidste rocket, tror jeg. Ej, en RPG! Men der er nok ikke nogen skud i, så... Jeg tager min. Nu har jeg bare brugt den AR der. Jeg har ikke nogen AR, så jeg har lige sagt, at jeg ikke har nogen AR, så prøv at skifte over til den alligevel. Der var en... Nå, kan du se de? Den har du den. Hvem har prøvet at skifte over til den AR, som jeg ikke har? Ikke du dem begge? Nope. Han er der. What? Jeg troede, han var under rampen, så jeg skulle se pickaxe. Han lavede det samme med mig. Han var fucking sneaky også med mig. Okay, han var low. Det er forholdet. Jeg var overbevist om, han var under sin ramp. Så jeg skulle til at smadre den for at komme ind til ham. Og så står han der og står og pickaxe ham. Der blev jeg sgu snitsen. Snitsen? Det gør jeg. Der blev jeg snitsen. Might. Du må heller ikke konen til før. Jo, kør lige ind i min kone. Det er på din kone af hende. Jamen... Det kører den... Oh. Gå baglæns. Der, ja. Lidt længere. Frem af. Ej, godt lavet nu, for du konede mig. Jeg konede også mig selv, åbenbart. Du er målklikket. Folk bliver så aggressive, når man skyder efter.
Ja, det er nok mærke noget, altså. Altså, chill. Chill, man. Ja, ja, faktisk stille og roligt. Der er ingen grund til det, der. Sæt tasken om bag. Penge i handkrummet nok at tage. Kom. Godt smadret, egentlig, kvinde. Ja, men satte lige koden forkert. Det er uheldigt. Flot O'Brien, du lige satte der. Ja. Jo, det er en ære. Fedt nok, fordi Buildfighter er ære. Tak. Jeg giver også lige noget bow damage. Hash brown. Giv mig navn. Frog brain. Tror du bare, det er sådan noget blæver egentlig? det kan det godt være. Jeg kunne sige. Altså jeg tror det er det mest blævret på et menneske, så jeg går ud fra at det må i hvert fald være noget blævret på en frø, når de i forvejen er så blævret. Hvad som en vandmand? Det er fuld blæver. Fuld blæver, okay. Det er sikkert bare en sten, den er mega hård. Og kan jeg sådan vand med ud på en, bare få en bule, fordi en stjerne er lavet af en sten. Ingen match. Og det der. Der står ikke match. Jamen ham der, han bygger heller ikke. Det er min boks, den der. Ja, men han er. Okay, det var ikke engang en backpump, og han havde 11 HP, før han fik fuld skjold. Han smadrede mig med sådan en makeshift shotgun. Og indtil videre, så holder det her skin jo stik. Kan man sige. Er du trash? Ja. Zero win challenge. Bedre. En god challenge. Men der ligger meget loot deroppe, skal vi lige gå og tjekke det? Sure. Jeg laver lige en boks her og lige heal op. Jeg ser hvad der ligger. Bananer! Wait! Bananer? Der er en her. Her er 1 HP. Han din health bar, den ser virkelig skuffet ud. Mhm. Og det er hans væg. Ja. Ja, der mangler jeg også lidt. Det virkede virkelig ikke som om der sad nogen derinde. Kæft, jeg fik et chok. Det er ikke ham der sad derinde. Det han troede jeg heller ikke, der sad, fordi... Nej. Ham der, det var ham den anden. Hvorfor fanden lå du så bare... Ja, hvor var ham den anden af? Altså, det var ham der var derinde. Det var ikke ham der. Det var ham der sådan løb fra zonen sammen med os. Den ligger ved siden af min familie. Troede du, at jeg sad på den anden side huset? Nej, men det var bare sådan, der var. Jeg har lagt dem siden af mine venner. Eller min familie. Wow. Jeg dræber lige familien. Wow. Okay. Cracket den ene. Cracket den anden. Ja. Men mindre du lige i gang med at få en, er du det? Nej, jeg har cracket den ene. Kom over. Det er ikke så vidt. Ja. Nok den ene. Det er min næse. Er væk, du? Hvad skal man chokke for, når man har en harpoon? Turner herop. Where is Turner? On the roof, eller? Det er... Første etage. Jylland. On the roof? Nej, Turner. Det er det også. Kønne, du er så også lidt langsom i dag. Det er jeg også. Hvad kalder man en zoologisk have, der kun har en hund i? En shih tzu. Jeg ved jeg godt. Men det er som om, igen, de bare, altså... Altså, kvaliteten af jokes, de synes ikke, der er der i dag. Hvad mener du? En shih tzu? Mit råd til dig vil være at holde dig så lige. Ja, det kan man en. Lyd. 1 HP, altså 9 HP. Jeg ramte ham 31 tre gange. Skal du tage taxaen med over? Den har det ikke. Hvor jeg skal finde den? Den der taxa er meget bedre. Den ser bare helt frisk ud, skovet ind sådan. Ja, det er... What? Han bare 30-40 HP. What the heck? Jeg er også nede på G, eller hvad? Kom så kønne, vis du en vinder. Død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 . Kom så kønne, vis du til kvinder. Hvor vidste du det? Det vidste jeg heller ikke. Det var et gæt, men okay. Det var 50-50. Ja, det var det nemlig. Is the ghost here? Jo, mechanical part. Ja. Den har jeg ikke set før. Det ville være fedt, hvis man kunne bruge den til noget. Ja, det var mega nice. Ej, dit loader er meget godt til det, du skal i gang med nu. True. Den buer ikke nødvendigvis.
Jamen, det kan du godt spark i røven. Jamen, venstre. Jamen, se nu er solo. Jeg ser, jamen, det er fordi, jeg så, okay. Du ser ikke ham der. Og ham der, han er... Hold da op. Nej, det så jeg ikke. Jamen, okay, vi holder lige sammen lige for nu. Ham så jeg ikke, der er det, jeg spiller med 4-3. Okay. Jeg synes lidt, at du teamer det at kende. Det må man også godt, når man er solo sådan. I teamer ikke, I vælger bare at lade være med at skyde med hinanden. Ja, det er det. Bare taktisk. Hvor mange er vi tilbage? Ja, vi er 3. Så der holder man 2, og så er det mig og ham. How to get fucked in the ass. Havde jeg ikke? Nå nej, jeg tænkte, at jeg er fuld HP. Jeg valgte at gemme min big shield. Det skulle jeg ikke gøre, når jeg havde 3 jo, hver gang i. Så står jeg bare og skyder, og så rammer ingenting, og så bare bum. Og han siger bare, why do you big? yes. Nå, så du vil... Okay. Stikker jeg fremover nu. Wait. Kom igen. Jeg skal nok lige reste lidt med nu, for jeg er lige i gang med noget. Du skal også huske at snakke med Mr. Mania. Ja, det skal jeg nok. Get fucked! Flot. Du blev outmanoeuvret derinde. Jeg fik metal. Wait, hvor er vi... Åh, nej, det er. Du er den anden bil. Okay. Er du okay, Kjell? Ja. Eller er du ked af det? Jeg er jo helt okay. Fuck, jeg er dum. Jeg prøvede at hoppe ud af vognen der. Er du okay nu, eller er du ked af den? Jeg er faktisk på nippet til at tue. Det er træls. Ah, nej, det er ikke fremme, okay. Og træls, han kørte ud, synes jeg. Ja, den gjorde lidt mere ondt. Den er grøn. En skraldebil. Det var sådan sikkert på niveau med din dårlige jokes her i dag, så... Ja, hvor skal vi hen? nu fik det er jo ikke retail, du lander i der, synes jeg. Men sagde jeg retail? Jeg sagde retail. Nå. Jeg havde bare dirty i hovedet. Dirty. AR, tror jeg. Kan AR bare godt slå ud i luften? Jeg tror, I plejer at skyde AR. Det er sådan en, der... Sidder jeg lige til en... Nej, det gør jeg ikke. Altså, hvis du tænker på en AI, så kan de godt stå og slå ud i luften, tror jeg. AR, det er mere sådan, du holder på og skyder med. Hold din kæft. Jeg er på laseren nu, vi. Kom du af, Mathias. Laser! God skud, men det er lige meget. Hvorfor... 2x60 ellers? Ja, hvorfor... Det var fucking ham der dræbte mig! Var det? Ja. Jeg troede, han ville løbe... Nå, okay. I have won. Hvad har du vundet? Det? Nej. Ikke noget, det er sådan en af den skal lige laves op. Lige laves lidt om først, så. Ser du, så du havde vundet? Ja, hvis den bliver lavet om, så er der for større chancer. Men hvorfor sagde du så, at du havde vundet, Kønne? Det var dig, der sagde det. Nej, du sagde, I have won. Wow. Den forstod jeg. Du er fucking langsom! Jeg hørte ikke altså, præcis, hvor du sagde. Eller altså, jeg tænkte ikke over, hvad jeg sagde præcis. Så. Ja. Okay, just. Den er jeg. Holy shit, han var lige ved at snipe. Big damage. Han har 1 HP i den ene. Ja, den anden er stadig skjort. Der er også nogen, der følger. Den ene har hoppet ned. Jeg dør også. Jeg har ikke nogen mat, jeg har lige glemt. Jeg kan connect. Fuck, de skriger meget i udvidet, ja. Hyler, eller hvad de nu gør. De snakker. Nå, ja. What does the wolf say? Du er seriøst en gangster. Du sidder Milky Way. Det er fucking gangster. Du er lige sådan der. Det var sjovt. Han er halv. Der er jo den ingen. Uff, for satan, han skulle bare ind i hovedet på mig, ham der. Var det dem begge to? Ja. Oh fuck. Skriv din autograf på min post-it note. På din... Hvor fanden? Åh, deroppe.
Jo, 2 sekunder. Mange tak. Det kunne være sjovt, hvis den lige skiftede farve. Åh! Oh, nu er fint. I will destroy! Men... Ja, yeah, den giver skjold. Gør den? Ja. What? Jeg vil bare lige prøve, om jeg kunne få trashcanen, fordi jeg er trash. Nå, den ene for. Den ene arm. Correct. Hvor er bedre, Pinde? Det skal jeg døre, ja. Ja, han går bare, han har big pump Oscar. Oh my god, jeg læser ham ellers. Og hans mate er der også. Åh, oh, det... Oh. Først ham. Tag big pump, big pump, big pump. Han er også flopper os alt muligt. Ej, kom igen. 43. Ja. Det var ellers big brain, det der. Var... Jeg kan forsøge at poppe min lighter, det var fejl. Du var en fejl. Din far poppede ikke sin lighter. Det var sjov. Det var min første gode idé. Ja. Hvad er det funny? Jeg mangler stadig 3 nemlig. Så jeg tror, jeg har en mekanik. What? Quick crafter, what the fuck, det gik hurtigt. Det var en halv sekund. Hvad fanden, hvad gør det? Du hacks, Snoopy. Jeg hacker. De er begge to på dig, jeg kommer ned. Okay. Jeg var lige 2 minutes. Cracked. Knocked. Oh shit, han er herude. Kanin, mand. Han var løbet før. Ja, jeg kunne bare ikke lige ramme. Ja, han er skjold, han er cracked igen. Han tog nok også tørst, nice. Ja, ham der. Åh, what? Hvor fanden sidder han her? Der sidder nede i den der busk. You gotta be kidding me. Okay, så der var ikke nogen, de sidder vi ejer med nødvendigvis. Ja, så vi havde ikke helt ret i, hvor de sad henne. What? Ja, der sidder 2 mand med en busk. Det kunne være også det der nu. Det er fucking... Berker det kog, jeg dør til, mand. Ja, jeg blev skudt lige i hovedet, så døde eksplosionen. Han er sharp, jo. Han smed også, Trey. Knocked. Ikke. Ah, okay, han... Livet. Og han landede i storm. Nå, okay, no mind. Kongekone, jeg kan lige sidde under den. Er der ikke rigtig plads til andet herinde? Kønne, vi er stadig på Nate Hunt. Okay. Hvad er der nogen i den her kiste? Hvad er der lige? Jeg synes, jeg ofte jeg finder Nate som floor loot inde i kister, men de var her. De var inde i kisterne. Det var de. De var inde i kisterne. Oh, det burde heller ikke være svært at finde. Jeg har mechanical parts nok. Ja, det er også det. Det må være nogen... Det gør det bare en hagen. Det burde jeg nok godt kunne finde. Fordi burde. Oh, wow. Det var en, de er rigtig gode. Jeg synes, du er langsom i dag, Kønne. Jamen, jeg forstod den godt, men det var mere fordi, den var rigtig, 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 rigtig dårlig. You stink, man. Det er fordi, jeg er trash. Det lugter. Men så har vi må blive venner med den her. Det vil vi gerne. Hey. Kom her. Aim. What? Så er den bare totalt love hearts og sådan noget. Ja, ja, den elsker mig. Det er fordi, jeg stinker. Nu for der er nogen, der godt kan lide. Løb nu, vi! Okay, vi... Og den læser lidt der. Jeg prøver bare et medkit her. Det ved jeg, om du... Jo, prøv. Og jeg blev ramt af en pil. Selvfølgelig blev ramt af en pil. Så står der nogen der også. Det why not? Hvornår skal jeg poppe det næste medkit? Jeg har det. Kommer til at tænke meget. Der er mange holder. Der er nogen, der står og holder mig, selvom de selv skal mod zonen. Og så er der nogen op på bakken her, og... Jamen altså... Aksa. Jamen, det er forfærdeligt der. Ja, vi vil da rigtig mange holder, og de vil alle sammen gerne fejle virke, så aklimats. Hvor er det? Jeg er nødt til 2 sekunder igen. Ja, problemet er, at... Aklimats ham. Ja, good. Er du good? Nej! Jeg er lige inden over dig. En ligger ben hernede, nedenunder. Og kun et.
Jeg så, at ham kommer mat til mig. Det så lidt stramt ud. Jeg kommer nu. Kør, kønner! Holy shit. Han dasher. Scott Gaming! Ja, det må man sige. Holy shit. Jeg kan prøve at stå og være træls med nogen af dem her. Der er en Nomi i den der. Der er han har tæmmet en cooling. Og 993. Det er det eneste, jeg har. Han er fuck. Jeg ramte ham der 180 i hovedet. Jeg prøver bare lige at få smadret det træ her. Han er en laser. Der. Han er en crack laser. Og han er en død laser. Let's go, champ. Han skulle have haft det her skin på, Nufi. Fordi han var trash? Nej, det skulle jeg. Ja, skulle jeg sige, eller dig. Wow. Ej, der gjorde min fucking ondt.